har været igennem et presset efterårsprogram med deltagelse i Champions League på absolut topniveau med liga og pokalturnering selvfølgelig. Og det betyder også, at både GOG og Aalborg er forbi 30 kampe på godt og vel 3 måneder. Så kan vi tillade os at have lige så store forventninger til kvaliteten i aften? Ja, ganske bestemt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. GOG har vist det meste af tiden. Aalborg med en lille tur undervejs, men har vist de sidste par kampe, både Champions League og mod BSO i ligaen, at de er på vej frem igen. Aalborg indleder i den formation, der fungerede rigtig, rigtig godt for Bill Jørders mod Bjergbo Silkeborg med Mads Hoxer, Arne Palmerson, der scorer her, og Mikkel Hansen fra start. Det er vi altså med Morten Olsen, som starter. Og Emil Mads og Simon Pytlik. Og Aalborg vidste godt i forvejen, men her var så en understregning af, at hvis du ikke afvikler din angreb kvalitativt, som det ikke lykkedes for Palmerson her, ja, så er det overstået. Sebastian Barton. På skolenslisten. Mål på 1,45. Ja, 1,45. God kontramulighed. Upræcist fra Palmers, og også selvfølgelig en kombination af, den må Antonsen godt gribe. Så en måske et skidt melding for GOG efter 2,45. Morten Olsen ude på bænken, rystende på hovedet, og erstattet af Laurits Legere. Det er trist for Morten Olsen og GOG, men det er altså også trist for håndboldkampen. Emil Madsen. Du kan sørge, som jeg gerne har et straffekast i situationen her. Det har været Morten Olsen, der har drevet sine unge kammerater her. Emil Madsen, Pytlik, Lukas Jørgensen. Til nye højder. Men de vidste godt på forhånd med hjemmeholdet her, at det var en mulighed, at Morten Olsen ville melde fra ganske tidligt i det her opgør. Kom på Hammerson i fart. Så spillede Olsen en lille smule kortere, end han gjorde i pokalfinalen i sidste sæson. Der blev han udvist med direkte rødt kort. Siden lærer til Arne Palmerson, er brugt mange skridt. Det er tilfældig, han har lavet et kryds om lidt. Det er her, Morten Olsen, der bliver bundet. Snart ind på sit bilen lår. Og det her skal Aalborg selvfølgelig passe på med. Men det er Arne Palmerson, når han er bedst. Og også når han ikke er så god. Bravende, flot langskud. Virkelig godt gennembrud til at starte med, og så et par tekniske fejl. Men de fandt jo et eller andet sammen i lørdags, Mikkel Hansen og Arne Palmerson. To spillere fra en af verdens allerhøjeste hylder.
deres bedste sammenhængende minutter, vel sagtens, i den her sæson. Ja. Og ligesom om, at her Palmerson, han siger ikke, at han vil, men han afgør tingene for tidligt. Det går jo så i første omgang. Udover Felix Klar, der er bænket i længere periode lige nu for i går. Det er virkelig godt nået tilbage forsvarsmæssigt. Frederik Clausen. Lukas Jørgensen. Det bliver vagt. Kontraløbet igen. Det er taget godt ved, som om Bytlik kommer ind og hilser på i området omkring René Antonsen, Henrik Mølgaard. Stor opgave for Laurits Vichier. Og god begyndelse fra Simon Gade. Det er prøvet varsel. Der er kræfter i for begyndelsen af den her kamp. Og at det der, det giver en advarsel med det angreb bagfra fra Simon Bylling, har Jesper Madsen og Mads Hansen, så har de også lagt linjen for, at det bliver internationalt snit. Der kommer til at være rigtig meget fysik, og der vil være rigtig meget fysik til det. Det var ikke trykket flade. Afslutning fra Mads Hoxer. Forbi Tobias Thulin. Man kan eksplodere bolden hurtigt over til Christian Bjørnsen. Så er det gæsterne, der fører. Og det er et meget godt eksempel. Altså en hver fejl. Jeg har straffet i mange kampe, men her der er det med 100% sandsynlighed, at du er på her modstanderen mål. Står Hoxer lige og får lidt, uden at der er Lechere. Det er godt vist af Lechere. Stilling fra René Antonsen. Kan du følge med? Jeg forsøger. Han var så her. Antonsen kommer ud og hilser først på Lechere, så på Emil Madsen. Uden Morten Olsen, så er det jo den gamle ungdoms-DM-bagkæde. GOG går med Pytlik, Lechere og Emil Madsen, der også spillet sammen i ungdomsårene i klubben. Altså, det er bare lige at nyde den her afløbning fra Emil Madsen. Det er så overlegent, teknisk udført. Og godt smidt ind også af Oscar Vind. Som ikke har haft en afslutning med den der venstrearm før i dag. Så han testede sin albue i dag efter faldet mod Sønderjyske. Forløbig bestod. Ja, det
Hans var læst af Tobias Thulin. Det blev en anelse uudvisk. Der kunne Henrik Mølgaard have fået en chance mere fra venstrefløjen. Det har han prøvet før. Og så være afgørende fra venstrefløjen i en landskamp. Ja, præcis. Danmark mod Ungarn. VM til grund i 13, tror jeg, det var. Spanien. Men jeg stod for fristelsen den her gang. Jeg skulle så løbe ud på bænken i stedet. Ja. Hold da op. Lang arm fra Pytlik. Og lang bold til Tolbring. Vi har meget, meget dygtige producer her. Jeg vil tro, at de har bange lidt det anden gang, at Palmerson bliver grebet ud på et langskud først. Af Lukas Jørgensen får vi i målet. Og så min satten, også fra Simon Pytlik. Følger meget godt med forsvaret. Ups! Og den gik forbi. Jeg så den inde. Slutning Mikkel Hansen. Simon Pytlik, sat op af GOG, og det er jo to af hovedaktørerne formentlig på det danske landshold lige næste måned på venstre bak. Vi har i kamp i aften Mikkel Hansen og Simon Pytlik. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge dig her den 20. 21. december, Bent. Når vi sidder i Danmark for håbentlig, må man sige formentlig, har ramt en VM-kvartfinale i Stockholm midt i januar måned. Hvem har så spillet flest minutter for Danmark? Mikkel Hansen eller Simon Pytlik? Og du bliver holdt op på det. Ja, det er jeg med på. Det bliver nogenlunde lige for det. Spørgsmål 2. Hvem kommer så til at spille de afgørende minutter? Det gør Mikkel Hansen. Vi er klogere. Ja, det er godt at have noget at vende tilbage til. Præcis. Fælles klar. En som afløser for Arne Palmerson. Men det er vigtigt for GOG efter, det var ikke et shot, fordi det var nok noget, man anede på forhånd, men jeg håber på mere fra Morten Olsen, men at de efter tabet af Morten Olsen er lykkedes at holde fast i kampen. De kan ikke holde fast i ham her, for han er dygtig. Mads Hoxer. Men at de har fået at komme tilbage og få spillet til at fungere uden den helt store dirigent. Og det er blandt fordi, at Lechère her har gjort det rigtig, rigtig godt at komme ind i stedet for Morten Olsen. Men scoresfrekvensen satte en anelse ned efter voldsom start. Der bliver virkelig arbejde på højtryk. Benjamin Jakobsen inde på højre bak. Stor detalje fra Emil Madsen. Der er sket noget med hans fod eller hans læg eller et eller andet. Han skal i hvert fald have fat i. Det er vildt. Han har en så vidunderlig skudteknik, Emil Madsen. Kiropraktor, han Mødskov, ved at kigge på hans, det er hans fod eller læg. Fra Felix Klar, der lige går forbi landsmand og landsholdskollega Tobias Thulin og forsikrer sig om, at
Beslutningen ikke ramt ansigtet. Mikkel Hansen på sin tidligere hjemmebane. Meget, meget sikkert til 8-8. Men det er et stykke tid siden, han har været her. Ja, Mikkel Hansen, fordi da han spillede i det danske liga senest for AG København, just 10 år siden, der var GOG i anden division. Svaksen rykket efter en konkurs. Så vidt jeg kan komme frem til, så er Mikkel Hansens seneste optræden her i Gudme. I kamp på Barcelona i 2009. Det er længe siden. Der lavede han. Ja, det er meget, meget længe siden. Så det er en kvalificeret afslutning, men det er også en god redning, Simon Gade. Og så er vi med, at GOG har jo haft hjemmebane mod Aalborg en gang tidligere i den her sæson. Der spillede de ind i Odense. Ja. I ligaen. Nikolaj Pedersen. Kan han gå ind og gøre det lige så godt, som Lechère gjorde det? Det vil have stor betydning for Krikhavs mulighed for at blive ved med at holde trykket på Aalborg forsvaret. Det var ikke det her. Og et godt returløb fra Simon Hyggelig gør, at vinklen for Bjørnsen ikke bliver særlig god. En gang til Emil Madsen. Henover Felix Klar. Det er tredje gang, han lyner, og det er ikke fordi, at Stefan Madsen ikke har haft det op på videomødet. Men det er simpelthen afviklet så godt. Men så er jeg spøgelserbændt, eller løber Emil Madsen ikke helt ubesværet? Tak for Aalborg. Jørgensen til 10-9. Og et forrygende første, god og vel, første kvarter. Dog med, hvis jeg lige skal have et enkelt minus med. Der er relativt mange fejl i forhold til den tekniske kapacitet på de to hold her. Nervøsitet? Ah, det er, de vil spille hurtigt, de vil spille tempo. Og der er selvfølgelig også nogle aktører, der er vant til at kunne afgøre tingene, og ikke imellem, så bliver det måske lige hurtigt nok. Niklas Kampen og Jacobsen er så med Hoxha og Benjamin Jacobsen. Jeg synes, kampen er ved at nå dertil, hvor når du lige ser den her, det er med fødder i feltet, at der skal måske til at falde en udvisning. Hyggelig i slalom. Det kunne ikke komme længere op. Det er jo... Simon Gade forløbig med den bedste start på kampen. 6 redninger. 5-4 en Turin. Den her var også stor. Det bliver så hans 7. redning. 41% for Gade. Nu kan Sandell ind, som aflyser for Mads Hoxha. Chate. Nu passerer Simon Gade. 11-11. Og lige inden for der er jo nødt til at være nogle regler i forhold til, hvad man gør ved de stregspillere, selvom de er fantastisk dygtige. Kan jo ikke bare flytte den på overfladen, og så lade det foregå. Det
Og det er, hvad der sker, når Aalborg skal skifte ud. Det er altså to svenske landsholdsspillere. Felix Klar, Lukas Sandell. Den øde bredde, den øde kvalitet, bør på sådan en dag her være det, der i hvert fald giver Aalborg en meget, meget, meget fin chance for at spille sig i Final Four. Final Four. Nu spilles den her den 19. februar. Huske Banksvoksen, hvor vi kun mangler at finde den sidste deltager. Danbo Sikkeborg, Skjern Håndbold. Klarer sig videre i aftes i Vestberg. Akkurat slog Skanderborghus tidligere på den her aften. Og GOG nu har en minimal overhånd på Aalborg. Så vil bringe kort med. Og udpasserer stille og roligt Simon Gade. Vi runder 20 minutter. Med en mammutføring på 2 mål. Og time out. Aalborg. Stefan Madsen og Arne Andersen. Vel den første slags. 2 mål føring. Vi får bolden til at arbejde noget mere, så vi ikke skal tage for mange slåskampe. Spil nogle store aftaler. Bolden arbejder, så tag ydersiderne. Lad fløjene komme afsted, så vi kommer hjem og stå. Okay? Lukas og Henrik bytter lidt. Simon Vesterbak, Nordsjælland Plus, under René Oksa. Anden aftale, der kører vi Aalborg højre, fake rundt dig. Du kommer bare rundt om ham. Bare lige gør, så vi kommer. Men vi søger efter dit skud. Og så som Clausen siger, gutter, vi skal have skud på mål. Ja, kom så. Den sværeste periode i hans tid som cheftræner i klubben. Stefan Madsen, der tager timeout her. Kaldt den periode, Aalborg lige har været igennem, men som de også vil påstå, med 3 ligasejre i træk og god præstation mod Barcelona, i hvert fald lidt langt de fleste minutter i Champions League. Det er så ikke så pænt ud mod Kiel i sidste uge, men vil retfærdiggøre, at de er på vej ud af den igen, specielt selvfølgelig, hvis man spiller sig i Final Four i aften. Ja, det var altså... Presset er jo på begge mandskaber her, fordi der er store forventninger på svær klub. Men presset er for mig at se mere for Aalborg, fordi altså Krikker får på en eller anden måde rigtig, rigtig meget ud af et skadesramt mandskab. Har løftet Lukas Jørgensen, hvor Zachariasen skulle være, fra Claus lige kom tilbage. De har frile at slås med. Hvorimod Aalborg altså, har den helt, helt store bredde. Og det der, det er bare rasende godt spillet. Fuldstændig side om side i den danske liga, GOG Aalborg. Men Aalborg foran på at være bedst indbyrdes. Jamen, det ved, ser vi også fuldstændig lige. De er jo resultater i lokalturneringen, men det er vel fair nok at sige, at GOG har justeret bedre i Champions League, ud fra det udgangspunkt, at man ville egne Aalborg til at få flere point end GOG. Ja, præcis. Og det er også det, der imponerer, altså måden, hvorpå GOG er kommet igennem og altså med helt, helt unge spillere og med en væsentlig mindre bredde. Og det er ikke for at underkende Nikolaj Pedersen, 6., som er ind og dæk højre bak nu. Men det er bare faktum, at der er højere kvalitet på de flere pladser hos Aalborg Håndbold.
Peter Gade var lige ude og konfrere med Bengt, da så det er klar for at smide bolden væk her, udnætter Jan Tolbring. Det er meget godt set, at målfaren i Fensker, han tøver ikke i Fensker. Og det er god redning. Den trængte han nok også til, Tobias Thulin. Overstålet klart i den her første halvleg af Simon Gade. Ja, det der, det er jo fuldstændig klassisk svensk målmandsstil. Vi skal kæmpe med Andreas Palicka og Michael Abedan om spilletid. Det er VM-sudrund på hjemmebane for svenskernes vedkommende i januar. Lukket, at Thulin kommer til at tage en pæn portion i spilletiden og spille rigtig godt, specielt i Champions League for GOG. Arbegren har siddet ude med skade i længere periode. En regnlægger løven ikke haft den kamp for Sverige i et par sæsoner. Så der bliver virkelig hård kamp om den spilletid. For en af Danmarks største rivaler, vil sagtens, til VM-guldet. Ja. Som jo traditionelt har haft, om ikke lige så gode målmænd som Danmark, så op i den kategori. Spillet læst. Sandell skal klare. Minus 1 for Aalborg. Det passer mere fra Pedersen. Ja, også, det passer meget godt. Teknisk fejl står nu 7-7. Det er for mange for spillere på det her niveau. Men det afspejler meget godt, at så står der også 15-15. 1-1 på time-out-konto. Efter så, ønske fra Nikolaj Krikau. Så er han lige time-out. Lukas Sandell bliver offer for taktisk nødvendighed her for Stefan Madsen. René Antonsen skal have pause. Og så har man kun Henrik Mølgaard, Mads Hoxer, til at dække i midten. Det betyder Benjamin Jacobsen. Må ind og dække bak. Ja, det siger også noget om, at Jesper Nielsen, som er på holdkort i dag, ikke er klar til at gå ind og give den gas på det her niveau. Eller skal det ske i anden halvleg? Ja, og så er det fordi, det har fungeret rigtig godt med de tre som træer i den seneste periode for Aalborg. Det vil man ikke lave om på lige nu, og derfor skal Jesper Nielsen ikke ind og omstak stå i vej for noget som helst. Og det er godt fløjearbejde, Bjørnsen. Meget, meget dygtig til at komme ind og hjælpe sin bak, når der er pres på kanterne.
blev ved med lidt angrebsmæssige vanskeligheder. Vi hørte også, kan jeg sige, det er den første timeout. 7-6 er jo ikke en del af ligningen lige nu, når Bordeaux ikke kan spille. Nej. Hvem er det? Er det Lukas? Ja. Der blev udvist og taget ind på skudarmen her af Mads Hoxer. Og det er igen noget af den fart, som Hoxer kommer med her. Ikke? Altså, han er jo allerede igennem, inden man næsten kan nå at reagere på det. Mikkel Hansen med mulighed for at give Aalborg den tredje scoring i træk. Og for Mathias Rix. Ung mod gammel. Og rutinen vandt. Ja, det er ikke helt galt så godt. Vigtig periode for GOG. Op på pausen. I undertal. Og de holder fast i Aalborg. Ja, han holder fast i masten. Og straffekast også skal vi ind, fordi at Sebastian Bartzold står i vejen i feltet. Jeg svarer. Den første bliver trukket en af jeres, og så står du derinde. Derfor er der straffekast. Det er forklaringen. Ja, bare så appellerer selvfølgelig for, at der ikke skal være straffekast, fordi der også ligger en GOG-spiller i feltet. Mads Hansens vurdering. Og det var Felix klar, der trak ham derinde. Derfor kan GOG udligne her. Og det var en god forklaring. For det var rigtigt. Fik de klar havde fat i godt bak. Bliver man indspillet helst fra Palmerson til Benjamin Jacobsen. Og Borg ser lige ud. Nu uden Mikkel Hansen. Men er Felix klar. Og Felix klar. Kan så meget på så små områder. At når forsvaret trykker dernede, så er det næsten en mulighed. Hvad er det, fik plads omkring sig? Det til at udligne. 2,5 minutter er der tilbage i første halvleg. Stor første halvleg Emil Madsen. Jeg ved ikke, men jeg kunne godt også lade mærke til det, Jonas. Altså, han løber ikke fuldstændig frit og kvidt. Jeg sagde faktisk til dig tidligere i første halvleg. Du hørte det bare ikke. Jo, altså, han fik behandling og så videre, men... Men du har ret. Det ser ikke ud som om, at... Madsen er på 100%. Men i det tilfælde, så kan Mindre faktisk også gøre det. GOG's angreb. Nu går fanger bolden. Og Felix klar. Slider sig til straffekast. Og han har afgjort rigtig mange ting på den forholdsvis kort tid, han har været med Felix klar. Livsfarlig på duellerne. Men der kommer han også lige ned i hovedet på jer i Tolbring.
Ja. Udnytter det med det samme. Tag på tag. Scoren på straffekast for Mikkel Hansen i første halvleg. I første halvleg, der er slut om 50 sekunder. Og GOG har mulighed for at gå ned i omklædningsrummet med 18-18. Efter at have spillet ud Morten Olsen i 27,5 minut. Det går med parret. Lam, Madsen og Hansen og scoring fra Nikolaj Pedersen. Så har Aalborg små 10 sekunder til at gøre noget ved pausestillingen. Hoxer glider af på Pytlik og får sig et 3-meterkast. Så er der bud efter Hansen. Han kommer der. Hvis han skal gøre det igen, så skal det jo næsten være i Gudme. Det var tæt på. Det er bare et godt billede på, hvor altså, lige så det til at starte med, inden han skød, hvor svært det er på målmanden, hvis så frem det fandt. Og der er ikke noget med, at Mikkel Hansen han letter bare en centimeter fra jorden. Prøv at se hans venstre fod. Den står fuldstændig, som den skal. Præcis. Ja, det er med god kvalitet, og det her, den her første halvleg også været. Der var lidt for mange fejl, men ser vi lige bort fra det øjeblik. Rigtig meget godt også. Ja, rigtig meget godt, og et vildt tempo, og altså, der har været så mange lækkerier indimellem. Jeg skal beklage, at vi har haft en lydmæssig udfordring i dit udfald her i begyndelsen af anden halvleg. Lad os håbe teknikken spiller herfra også for de to i blot til højre. Mads Hansen, Jesper Madsen er lige ud og kigge på, om afslutningen her fra Nikolaj Pedersen har passeret stregen. Det har den. Og dermed er GOG foran igen. Scoring i anden halvleg. Hvor altså, som Felix Klar også fik nævnt for jer i pausestudiet, med svenskeren som playmaker fra begyndelsen af en halvleg, Mikkel Hansen og Mads Hoxer, som flutter mange på de to baks, til han udlader Palmerson. Der var en god mulighed for Mads Hoxer efter krydsoplægget fra Felix Klar, som han havde ikke udnyttet.
kan stikke til Benjamin Jakobsen. Vinder fysiske duel her med Lukas Jørgensen. Det er ikke første gang, Jakobsen har trukket sig ud af sådan en slåskamp som vinder. Simon Pytlik brænder på Simon Gade. Han må også løbe med fornemmelsen af Simon Pytlik. Han ikke helt ramt, hvor han plejer i første halvleg. Ja, der har været momenter, men ikke så vedholdende, som han har gjort i andre kamp. Stefan Madsen tager sig til hovedet, vil gerne have haft et straffekast til Felix Klar i situationen her. Du nævnte også lige i pausen, Bent. Dommerlinjen har været lige blød nok til din smag. Det er helt klart. Jeg har set flere forsvarsaktioner, der godt kunne have trukket en 2 minutters udvisning. Sjette. 20-1, men linjen har vel sådan set været klar nok. Ja. Og jævn. God gang, den kommer til Gers Thulin. Det er bestemt hverken til den ene eller den anden side, så se i det perspektiv, hold da op. Gode fædre for Simon Pytlik. Og her på den korte side for GOG's vedkommende ressource indsatser fra Nikolaj Krikau. Nikolaj Pedersen dækker op. Pytlik holder pause her fra starten. Anden halvleg forsvarsmæssigt. Sidder ude ved siden af Morten Olsen, der sådan er blevet en slags selvudnævnt assistenttræner i løbet af den her håndboldkamp. Der kommer rigtig mange gode råd, formentlig også kloge ord fra Morten Olsen. Der jo skal være træner i næste sæson. Det giver også rigtig, rigtig god mening i takt med, at han er vant til at styre angrebsspillet. Morten Olsen tager til Mads Ringsted. Så samarbejder med Mark Utz. Åh, det er en god redning. Simon Gade. Og Thulin. Den her straffekast Nødgaard kommer for sent i vejen for Emil Madsen og for os udvisning. Nødgaard er bestemt ikke enig i kendelsen. Kommer for sent med skulderen. Sebastian Bartholdt der lige over til Mads Hansen og siger, nå, så skylder I nogen. Jeg tror ikke umiddelbart, det er til forhandling. Så bringer han overhovedet på Simon Gade. Og KUG holder fast i en tomålsføring. Det er altså en modig snapkast til Marianne. Så han rammer det der Simon Gade i hovedet, så er der rødt kort. Ja. Så bringer sted igen mod tom mål. Og kampens første 3-0 forspring. Og det Aalborg-mandskab, der stadigvæk har godt et minut i undertal, men der har du igen altså et krydsoplæg, som mislykkes. God spænding i det gule hjørne bag ved Tobias Thulin. Meget aggressivt GOG-forsvar. Men der er Pedersen oppe på fat i Felix Klar.
også rigtig, rigtig godt nået din sjette. For øjnene af det danske landstræner, Nicolaj Jakobsen, spiller halvdelen. Og en anden landstræner, faktisk to landstræner, der snart mødes. Nicolaj Jakobsen og Jan Pytlick. Danmark spiller to testkampe i begyndelsen af januar måned mod Saudi-Arabien, hvor Jan Pytlick er landstræner. Og jo lige vendt tilbage til Sydfyn i dag efter længere træningsophold med det saudi-arabiske landshold. Saudiske landshold hedder det, men i virkeligheden. Og hvad gør man så, når man har været i 4 måneders træningslejr, når man tager dig til håndbold? Ja, men de får jo fat i bolden. I har brugt, Benjamin, I har brugt 4 afleveringer. 4? Ja, I har brugt alle afleveringer. Nej, de har brugt Mikkel, I har brugt alle afleveringer. Ja, tak. Tilfældighed af spil. Lander hos Benjamin Jakobsen. Mikkel Hansen skal så op og sætte den her afsted. Det havde Turin styr på. Ting fra Nicolaj Feders. Det ligner altså en håndboldspiller, der nyder at få det her ansvar. Ja. Og virkelig godt sat op. Altså rigtig, rigtig gode muligheder på returbolden fra Simon Pytlick. Rigtig gode første 7 minutter fra Nicolaj Pedersen. Ja, han er bedre end hans indsats i den første. Og helt naturligt, Stefan Madsen tager en time-out, fordi der skal ske noget med det Aalborg angrebsspil. Mikkel kommer ind i midten, krydser Aron, Aron over, krydser Hoxha, Hoxha, gå på mål, gå på mål, okay? Eller starter vi på frække. Vi er nødt til at blive lidt mere fart. Vi er nødt til at gå på mål. Hey! Hey! Kom med 2-3. Kom nu! Ja, der er ikke lyd på timeouten her fra Nicolaj Krieger, men du var lige på det, Ben. Det er jo en timeout, som Stefan Madsen nærmest er tvunget til at tage. Ja, altså angrebsspillet var gået stå, han er også selv inde på det, eller Arne Adlersson, tempo bliver for lavt, står egentlig bare og spiller bolden til hinanden. Så er jeg lidt spændt på det her, fordi det er jo Felix Klar, der har skabt den uro, der har været i GOG-forsvaret, og så inde med Palmerson. Sandel Pankersson, også med Jesper Nielsen, som Mikkel Hansen. Det er godt sat op. Det er fældet først. Og der var noget, der var noget at spille, ikke? Godt krydsspil. Hansen forhiver sig. Så må ikke selv samle den op. Lukas Jørgensen. 25. 21 GOG. Og det bliver ikke lidt at få GOG, for i alt for høj grad, så laver Aalborg altså så store fejl, at de ikke engang behøver at anstrenge sig.
Men det her er jo et godt spil. Det er et fint spil, men så lige ind i, altså midt i mellem, det er tre angreb nu her efter timeouten. To meget, meget velgennemførte angreb, og så en teknisk fejl. Og det går jo ikke, når stillingen hedder 25-21. Ja, der står faktisk lige præcis 3-0 i tekniske fejl til Aalborg i anden halvleg. Ja. For Tete. Færdig. En højre bak fra højre fløj. Effektivt. Og så den slår sig i samstødet her. Den tager sig til venstre skulder. Han lader lidt uheldig her til den svenske højre bak. Fra Jesper Nielsen. Mere bevægelse, lidt mere tempo, mere bredde i angrebsspillet. Åh, så går altså ind. Lille trylletræk. Og Simon Pytlik. Som så mangler hernede, hvor Christian Bjørnsen scorer, men Simon Gade vil heller ikke være glad for, at den gik ind. Nej. Skruebold fra Simon Pytlik. Får den her igen. Men Stefan Madsen og Arne Adlersson har også været nødt til at fravige planen om, at det kun var Mølgaard, Hoxer og René Antonsen, der skulle deltage i deres træerforsvar. Jesper Nielsen står også og dækker nu. Fortæller os lidt om, at man er, det vil sige, bragt ud af skabelon. Ja. Og presset mere, end de selv synes er godt. Spiller godt. Og Nikolaj Pedersen spiller stort her fra start til anden halvleg. Og der kommer modsvar med det samme. Vælter ind med mål lige nu. Og det er altså bredden, der i øjeblikket er med til at holde GOG kørende på meget, meget højt niveau. Sjette med en rigtig, rigtig god start på anden halvleg. Svær scoring før på fløjen. En mere her. Nikolaj Pedersen. Absolut på top. Se til billedet her. Løber ned og dækker bak. Emil Madsen ud på fløjen. Pause også kommer ind. Og der var en teknisk fejl mere. Hansen og Nielsen, der misforstår hinanden. Vi er ikke på plads endnu, Aalborg forsvar. Jeg har transporteret Mikkel Hansen hele vejen over og dæk højre fløj. Armene oppe. Nul afleveringer. I har ikke brugt nogen. Det er okay. Lukas. Ja. Lukas. Armene oppe. Der er ikke brugt nogen afleveringer. I har fire afleveringer. Spillet 42 minutter. GOG på jagt efter scoren nummer 30. Mod Aalborg. Pytlik. Skrumpet ned til Lukas Jørgensen. Og en femmålsføring. Og vores vanskeligheder bliver større og større. Det er jo sådan i takt med, at kvaliteten stiger hos GOG.
der så får skiftet forkert ud, tror jeg. Det koster en udvisning. Hvad ser vi? Nummer 9. Ja, det er jeg, Tolbring, der kommer nummer til at løbe 9. Ind. Hvem er nummer 9? Det er bare, så du ved, du får den. Og du er med på, det er Tolbring. Tolbring, ja. Nummer 9, Nordic Story. 200 i undertal. Samtidig så kommer der altså et skifte ned i Aalborg-målet, og da det ikke er en mulighed at sende en syg Michael Akkefors i spil, så bliver det unge Niklas Ludvigsen, der skal ind og se, om han kan gøre et eller andet ved de mange Aalborg-mål. Og Gade har heller ikke rigtig brudt sig til i anden halvleg endnu. Nej. Det har Tulin. Den ene, der har brudt sig til i anden halvleg, det er Tulin. Altså for Aalborg, der er ikke nogen god historie i øjeblikket, men hvis der skulle være et snært af en god historie, så er det, at det her store deficit, det kommer på et tidspunkt, hvor der stadigvæk er mange spilminutter tilbage. Kommer sådan i vejen mod topmål, og den klemmer sig lige ind. Aalborg på den rigtige side af stolpen. Masser af fysik lovede vi inden kampen. Det er ikke helt sådan lige efter reglerne, men fysik er det. Det kommer også begyndt at være lidt yderligere på nakken af Aalborg-folket. Timet er tilrettelagt. Og så må Pytlik. Aalborg i overtaler. De har jo ikke problemer med at spille sig til store chancer. De har som sådan heller ikke problemer med at lave rigeligt med mål. Problemet ligger i den anden. Ja, det er i hvert fald et fil, der er en stor, stor byrde lige nu på Niklas Ludvigsen. Der skal se, om han kan få fat. Det er jo taknemmelig opgave at sætte en så ung mand på. Ja, det er en voldsom opgave. Men det var nødvendigt for Stefan Madsen. Og bolden sidder fast i det øverste af nettet bag målet. Kvarter tilbage. Og det er godt spil. Så var timingen der. Til Palmerson. Fuldstændig. Lukas Sandell.
Aalborg kan simpelthen ikke stå imod. Det kan ikke stå imod presset, altså, men de spiller også virkelig, virkelig med godt tempo. Der er god timing i det, og stor bredde kommer på yderpunkterne. Og godt dækket af, ja, 12 point. Ja, og der har du, der har du igen. 3 GOG'er først op over banen, Simon Pytlund med scoring. Altså, det gælder hele vejen rundt, det, om det er Mikkel Hansen, det er Arne Palmersen, eller det er nu Lukas Alden. Altså, der kommer simpelthen for mange fejl ind, og det er uproblematisk for GOG at holde afstanden. En af måderne at måske få noget mere sikkerhed ind, det er selvfølgelig at gå i 7-6. En periode for lige at se, at det er der løsningen ligger. Nikolaj Pedersen. 34-29. Det er jo helt vildt, hvor mange mål GOG laver i den her sæson i alle deres kampe. Turnier. Og det er bare så lige lommen. Det er helt vildt, hvis vi bliver i den terminologi, hvor meget Turnier har fat i Barthold. Det er jo kæmpe store muligheder, det der. 2-6, ja, for Sebastian Barthold, der bliver byttet om et øjeblik. Og Mikkel Ladefod gør klar til at komme ind. Og GOG fastholder altså 5-målsføringen. GOG tror jo faktisk med lige nu at udelukke spænding. Ja, i afgørelsen af den her kvartfinale. Op i 5-1 forsvar. Felix klar. Ja, en af løsningsmodellerne. Reaktion fra Nikolaj Krighav, der tager time out. Simon Gade, der er tilbage i Aalborg-målet. For GOG, der 6 gange tidligere har deltaget ved Final Four, siden det blev indført. Spillede første gang i december måned 2010. Aalborg håndbold til gengæld, den der har været med flest gange. Deltagelser. GOG vandt den udsatte coronaversion i 2020. Aalborg med guld i 19 og i 22 efter Final Four. Der er kun plads til en af dem i februar 2023. Se Emil Madsen. Der var det et kort aftræk igen. Garden har gjort det på de afstande der, så er det svært at nå frem.
Men det gode spørgsmål, Bent Nygaard, det er, hvad gør Aalborg? Noget skal der ske i de sidste 11 minutter. Forlig vil det gå i 5-1, og det skal selvfølgelig have en chance mere. Jeg synes, der er kommet mere fart i deres angrebsspil. De har brændt nogle meget, meget store muligheder, blandt andet Barthold, en, to, tre stykker. Og så har jeg stadigvæk 7-6 for at se, om man kan få noget mere sikkerhed inde. Og så er det godt være, at det måske bare skal være en 2-3 forsøg, men lige skal den anden rytme. Og ellers, hvis de vil spille videre her og spille med stor tempo, jamen, så er kravet jo helt simpelt. Altså, så er det 7 tekniske fejl fra nu af. Jeg har noteret dem på 12 tekniske fejl indtil nu. Og det, der er rigtig dårlig historie for Aalborg, det er stort set samtlige tekniske fejl at blive straffet med mål i modsat inden. Ja, og der, allerede nu kan man sådan begynde at ane, at 5-1-forsvaret, det ikke arbejder så godt ind, at altså, det har Simon Bytning styr på. Han får større område at komme ind på. Og Emil Madsen har også tjekket på startkast. Topscore i kampen. Det her var nummer 8. Også. Der kom der så en prøve på, hvad den højre arm, den kan. Vi under det i skudafvikling. Der er skudafvikling. Og det er jo principielt det, han skal gøre noget mere. Hvis det hurtigt spil er det, så har han jo kapaciteten til at smide bolden afsted. Bylik finder Lukas Jørgensen. Det er simpelt. Og pivhammer det effektivt. Og så får vi altså sådan en kamp, hvor der er så meget tempo, at begge hold kan risikere at komme over 40 mål. Det er sværere for Aalborg end for GOG. Men reelt så er angrebsspillerne, de er så dygtige, altså den mindste åbning, så er de igennem. Det tager ingen tid at spille sig til, og det her det er på Emil Madsen-niveau en meget, meget stor og god chance. Hvor er det godt spillet. Får det igen, Lukas Sandell. Altså, taktet hele vejen rundt, og så alligevel fint lille svirp, og så er jeg sted til Benjamin. Altså, og så har vi også et godt billede af, hvor svært forsvarsspillet er blevet, fordi at altså, angrebsspillerne er så umåligt dygtige. Ikke så længe siden, at GOG tabte 37-42 til Sønderjyske. Der er ikke nogen, der har lavet 40 mål på Aalborg i den her sæson. Barcelona scorede 39. Deres første møde i Champions League. Vi er tæt på det, ja. Altså, skal GOG da gå fuldstændig i stå? Ja. Men det er måske i virkeligheden Aalborgs mulighed for at bringe det her i forlænget spilletid. Det er, at GOG ikke kommer for 40. Ja, de kommer for 40. Vi hørte i forbindelse med VM i fodbold nogle dygtige eksperter, som selvfølgelig er en hel del stykker af med sådan en begivenhed. I forhold til Marokko siger, at de arbejder så hårdt, og de er så dygtige, og så var Simon Bytning er så dygtig, at jamen, hvis de står rigtigt, og de bestiller så meget, så er der faktisk ikke nogen løsning på at finde ud af, hvordan pokker scorer vi så mål.
der har vi den modsatte situation i, i håndbold. Vi har ikke rigtig nogen mulighed for at finde ud af, hvordan pokker henter vi de gode i at score mål. Derfor lander vi op her, så hurtigt som spillet er blevet, på over 40 scoringer. Ny fejl fra Aalborg, Stefan Madsen undrer sig. Nå, du har fået på Benjamin Jacobsen, der bolden ramte, var det ikke det? Jo. Jeg synes jo, jeg er det i hvert fald. Inden jeg bliver alt for skråsikker. Han så det også ud på den langsomme version af billederne. Mikkel Hansen. Sandell i samarbejde endnu hos Bjørnsen. 6 minutter er der tilbage nu. Og 4 måls forskel. Fortsat Felix Klare. Se om han kan skabe noget uro. Det er ikke lykkedes endnu. Ja. Publik. Madsen. Folk bliver på GOG hænder. Fylik taget revanche i den her anden halvleg. Jo, det siger altså, at han er, tror ikke, jeg vil sige, at han er ustyrlig. Aalborg holder fast i, i håbet. Det bliver mindre og mindre, hver gang de får bolden, fordi at GOG bliver ved med at lave mål. Ja. Og så er det en endnu mere opsug. Nej, det er en direkte mandsopdækning af Simon Fytnik. Det så i hvert fald ud til, at Pammersson fik besked på at blive tæt på Simon Fytnik. Hansen. Andersson. Mølgaard som stregspiller. Nej, de vælger at skifte ud. Men det tager tid. Og samtidig med, at de får alle mand på plads. Mikkel Hansen med sin 9. scoring. I 40 er spillet langt tid i håndbold. Man kan bare se med den målsprungsfrekvens, der er her. Lecher slider sig fri. Og så kom GOG på 40 scoringer. 3,5 minut til juleferie. Og den ser ud til at blive noget sjovere i Syddanmark end i Nordjylland. En hel serie Mikkel Hansen scoringer. Jeg leder efter muligheder. Sjælta. Tre lange skridt. Og en afgørelse. Ja. Den tør jeg godt gå med på. Og det betyder altså, at GOG træder ind i Final Four. Sammen med Ribe Esbjerg, Stjern og BSH.
der er flattet overtrådt mod Christian Bjørnsen. Og hvem der så møder hvem i det Final Four-stævne den 18-19. Februar, det finder vi ud af umiddelbart efter kampen her, når der er en lodtrækning i studiet hos Hardy Møller-Sindberg. Men uanset hvad, så kommer GOG til at gå ind som kæmpestor guldfavorit i pokalturneringen nu. Præcis. Det vidste vi på forhånd. Vinderen her vil være gevaldigt favorit den weekend i februar. Men hvis vi også lige skal runde Aalborgs halv sæson af, Ben, under niveau i Champions League, som man forventede i ligaen, og nu med kvartfinale-exit i Santander Cup, det er et lunken efterår. Det er en meget stor skuffelse, det her, for Aalborg håndbold. Og GOG's også set i betragtning af, at de kommer ind her, der går 2,5 minutter, så er Morten Olsen, der har været et helt stort omdrejningspunkt for at strukturere Fynbordernes angrebsspil, er ude af kampen. Og stort cadeau til Schede, der er kommet ind til Laurits Lechère, til Nikolaj Pedersen, som har været de tre spillere, der skulle ind og give volumen sammen med selvfølgelig de faste støtter, Simon Kyblik og Emil Madsen. Og der har de, den opgave, de har så løst for billedet. Og hvis vi så skal gøre status på GOG sådan på bagkant af den sidste herrekamp i 2022 på den rigtige side af godkendt på GOG? Ja, den er mere end godkendt, altså. Jeg hørte i hvert fald dem, der kunne være i tvivl om med det Champions League-program, de skulle ind i. Og med, vi skal huske på, at det bliver uden Anders Zachariasen og Frederik Clausen, der først lige skulle tilbage efter en længerevarende skade. Altså et meget smalt materiale, der bare har spillet med. Det er lykkedes overalt for mig. Så vi lige Kasper Billund, som også har siddet ude i rigtig lang tid. Så går vi ind i de sidste minutter i den sidste af de fire pokalkvartfinaler. Simon Pytlik, Laurits Lechère, Pytlik igen, en af duellerer med Henrik Mølgaard. Fortsat frikast. Mølgaard er ikke tilfreds med Pytlik her. Han jubler, mens vi ser billederne her. Simon Pytlik med to knyttede næver op mod den del af tribunen i GOG, hvor hans forældre sidder også. Gode billeder af Simon Pytlik. Det er en for passivt spil. Madsen til Tolbring. Og en redning fra Gade til at tage hjem på. De jubler i Gudme og er klar til Final Four. Aalborg kom med det største budget og en favoritværdighed, de ikke levede op til. GOG vinder 41-39 og er klar til pokalturnerings Final Four i februar. De har været med overtag til Aalborg i en årrække mod GOG i de her indbyrdes opgør, men med DM-finale, afgørende pokalkvartfinale her til GOG, magtbalancen måske ved at være mere jævnbyrdig eller med fordel GOG. Den tipper lidt til GOG-fordel, og hvis der er noget, de bryder sig om i Aalborg, så er det, fordi det er de to mastodonter i dansk herrehåndbold, de drejer sig om i øjeblikket. Og du kan ikke komme til Gudme i så afgørende en kamp, som en kvartfinale i pokalturneringen er. Og så eksekverer 13 tekniske fejl, som giver GOG altså en kæmpe, kæmpe fordel, fordi de eksekverer på stort set samtlige fejl for Aalborg. Hvis jeg ikke tæller forkert, Bens, og på gode fejl, så laver GOG altså kun en i anden halvleg. En i anden halvleg, de laver 8 første halvleg, så du har fuldstændig ret. Og det var det, der var med til at give GOG initiativet, og den 4-5-målsføring, som hurtigt blev etableret. Come on.